scene. Kom så, Miranda. Kom igen. Prøv mere end en teknik, når der er, ikke? Det er fedt at se ham kæmpe mod jer. Det er fandme noget sjovere nu. Det er sæt fedt. Og vælge resten. Ja. Det er svært at vælge mange. Og det er så til Brian, nu han skal til det der i næste uge. Det er jo ærgerligt virkelig på, fordi også det der han bliver presset på. Lidt hårdere måde end normalt. Ja. Ja. Men jeg siger også det med at betåle det. Ja, nemlig. Ja, det er det. Ja. Akkurat, ja. Hans defensiv, det er helt sublimt fedt. Hvis han så begynder at markere med, så er det faktisk en lille kammer. Akkurat, ja, nemlig. Nej. Det skal være hans opslag. Det er nemlig det, det er nemlig det, man siger også. Jeg er spændt på, når han skal, nu skal han ikke have vest på her dernede, så om han kan så tage det, der kommer. Og det, jeg ved godt, de har også nogen på hans egen alder, det. Så. Ja. Men altså, det er jo ikke en, han skal koncentrere sig om længere, så kan han jo Jeg spurgte mig, han var lun på. Hvis han sparker den, kan han sagtens bruge det sådan. Jeg kan se derovre, vi var med Hjelm og Vest i København, at det irriterer ham den vest. Ja, den går vi hoften. Det ser så roligt ud. Han fik jo en, der lavede han bagland, så den blev sådan, fordi han ikke kunne få den ordentligt op. Så fik han straf for en streg for sådan noget der. Han kom for lavet. Det er sådan en